Jeg står her med Ronja. Hun er en islandsk forhund, og hun har jo den her udfordring med, at hun jagter biler og prøver, at hun gør det for alvor. Nu er vi taget ind til byen og løber og cykler og sådan noget selvfølgelig. Så, men hun kender ikke konsekvensen af det her med at løbe ud foran en bil. Hun, det kan jo gå så grueligt galt, som vi ikke ønsker. Det jeg gør nu, det er, at jeg punkterer hende lige lidt. Det vil sige, vi er inde i byen nu. Jeg har åbnet døren. Vi er der bare og bedt hende om, at hun skal blive der. Altså, hun skal ikke rende ud. Og det er det første, det er det her med energien, at hunden egentlig kan læne sig op af og sige, jamen hun kan jo sagtens blive, det er jo bare at blive, tage det stille og roligt, og så kun bruge den energi, der skal til, og ikke andet. Jeg er også konsekvent, altså forstået på den måde, at jeg gør det samme hver gang. Og jeg bruger også min energi, når det er, at hun ligesom siger, nej, det skal du ikke. Nå, okay. Fordi det har vi også trænet, og det er det, der skal til. Nu prøver jeg lige at gå herud, bare for at vise jer det, fordi vi skal også op i byen og gå med det her. Så nu skal jeg vise jer, hvordan det er, at vi egentlig gør det her. Ronja, kom. Kom. Ja, kom. Åh, det er også svært at komme ned. Så bærer jeg dig ned. Åh, den der. Bliv. Åh, den sidder lige fast i tæppet her. Så er vi lige deroppe. Kom, plads. Kom. Så går vi herud. Men jeg beder hende selvfølgelig om, hvad det er, hun skal. Kom plads. Og så inden jeg begynder at gå nogle steder, så vil jeg godt lige smage på, hvor hun er. Hun kigger op, det er rigtig godt. Hun kigger også efter en bil. Kommer en stor gul bus nu, og en bil bagefter. Og jeg vil gerne se, hvordan hun gør. Hun snuser. Hun kigger. Kigger efter den anden bil, der kommer den anden vej. Og her, der hjælper jeg hende ved lige at give hende et klik. Og give hende en godbid. Her der er så meget læring i, at det er, at hun bare skal sidde og kigge på sin udfordring. Den, der er så svær for hende, ikke at jagte. Og det, jeg gerne vil have hende til, det er jo, at når hun er færdig med at kigge efter de her biler, så har vi jo gået og trænet, at det er, at hun skal kigge på mig. Der er hun ikke lige nu, så derfor venter vi. Men det betyder ikke, at jeg ikke kan få hende til at kigge på mig, fordi jeg kan bare klikke hende og Sonja hende, eller Ronja hende, undskyld. Og det er det. Og det er forskellen på læring og indlæring. Hun har jo lært af 2 og 2 og 4. Nu spørger jeg hende så, hvad er 2 og 2? Og nu kan hun overhovedet ikke huske det. Men det kan hun så godt alligevel. Og det er der, hvor jeg lærer hende, altså hjælper hende til, at hey, det er 4, skat. Nå ja, det er rigtigt. Jeg skal kigge på dig. Ja, det skal jeg. Og det er fint. Så det her med, at nu kommer der ikke så mange biler lige nu. Men det her med, at vi egentlig bare står og kigger. Der er en der, der starter sin bil. Så det bruger jeg jo selvfølgelig. Kom plads. Jeg ved, at ham der, han bakker nu. Ham der er lige herinde. Sæt. Sæt. Det ved jeg jo, at han gør. Og det kan hun se. Så det er fint. Så det, at han kører væk, skal jo gøre, at det er, at hun egentlig bare sidder der. Nu kører han, også rigtig meget langsomt, og det er jo også fint. Det gør det jo ikke sværere for os. Det gør det jo lidt nemmere. Sådan der. Der klikkede jeg hende og gav hende en, og så kigger hun på mig for at få godbiden, det ved hun godt. Og så skal hun lige kigge på den der bil. Men lad os se, om ikke hun kigger væk. Ja, da den forsvandt. Kom. Sådan der. Og igen, jeg stiller mig ikke foran, så ikke at hun kan se tingene. Nu kommer der en bus og en masse biler, og dem venter vi lige på og ser, hvordan at hun reagerer på. Ikke? Der var hun allerede oppe i en, jeg skal lige have hovedet frem, så klipser jeg den en gang med fingeren. Og det ved hun godt, det er fuldstændig samme som nej, at det skal du holde op med. Sådan der, skat. Sådan. Og så kigger hun op på mig, så får hun en godbid. Det er fint. Åh, den var her, skat. Sådan der. Og hun fravælger de der. Jeg prøver faktisk lige at gå en tur frem og tilbage på fortorvet, inden at det er, at I kan komme med op på torvet, hvor der selvfølgelig også er mange biler og mange mennesker og mange hunde. Kom her, skat. Så det jeg gør, det er, at jeg går egentlig bare lige stille og roligt, og hun kan sagtens se de biler, der er derovre. Og de er 30 meter herfra. Kom plads. Nu kan hun se en bus bag ved jer. I kan ikke se den, men den er der. Og den skal nok komme i den her retning. Den kan hun godt se. Så jeg hjælper hende ved at sige til hende, ja, det er rigtigt. Ja, sådan der. Det er også rigtig svært for hende at gå. Vi kan godt se, nu er jeg jo ikke imellem, sådan det her, skat. Nu er jeg jo ikke imellem bilerne og hende. Nu er det sådan set hende, der er imellem bilerne og jeg.
der så satte hun sig bare ned, og det er jo fint. Og det får hun selvfølgelig en masse godbider for, det er klart. Men vi skal give godbider på den rigtige måde, ikke? Så det er det. Men I kan følge med op på torvet. Og så tager vi den derop, så kan I se noget deroppe fra os. Ronja, kom.